Ja, hvad så? Vi mangler noget her til sommeren. Hvad? Sommerlagen. Hvornår skal vi gøre det? 27. til 29. juni. Let's do it! Yes! Nå, hvad skal vi så lave? Det ved jeg ikke. Jamen, skal vi tage noget i kiosken og så lige tænke over det? Ja, lad os gøre det. Yes. Giffelchok. Cocktail Crash. Men frimand, der mangler jo noget gaming. Det er du ret i. Vi kan køre en slupturnering, som vi plejer. Rigtigt. Hvad med noget TFT? God idé. Ja. Så kan vi også køre Fortnite. Det er rigtigt. Jamen, vi mangler stadig. Jeg synes, der skal være nogle flere. Ja, men vi kan jo ikke sige det hele. Så det tænker jeg, I finder ud af, når I dukker op. Frimand, har du sørget for noget lækkert mad? Ja, selvfølgelig har jeg det. Sådan. Har du fundet nogle fede præmier? Selvfølgelig har jeg det. Fedt. Hvornår var det, vi aftalte, at det skulle ske? Jamen, det var til den 27. til 29. juni. Vi glæder os til at se jer.